Der er lille. Den lille kanin. Lille kanin. Ups. Hvor er den henne? Den er ikke her. Hvor er den henne? Nå, der er den. Den er så sød. Jeg kan vise her nogle endnu små kaniner. Kevin, kan du vise en endnu små kanin her? Se, der viser Kevin en lille kanin. Så viser jeg, hvad der sker, hvis man putter dem til deres far. De spiser ikke. Jeg har prøvet det i dag. Se, nu kigger jeg bare efter. Nu kigger jeg rigtig godt efter. De slikker bare på dem. Se selv, hvad der sker. De spiser ikke. Jo, det gør det ikke. Nej, det gør det ikke. Jeg prøvede det i dag. Skal I se, hvem jeg prøvede med? Hvad? Jeg kan ikke huske, det var sort kanin i dag. Og så slikkede den bare på den her. Bare slikkede. Okay. Der er en lille kanin lige der. Den er så sort. Oj, kom her, kom. Kom her, din lille kanin. Hvorfor siger du, den er så sur? Ja, den er så sur. Ups. Sur? Den er også sur, tror jeg. Okay. Kevin, kan du godt vise til kameraet en bandit, der har en tænder? Ja. Kan du vise det? Og jeg glemte det. Er det den her? Ja, det er den. Få den nu udenfor, så man kan se. Kom så. Tak. Ja, Kevin kommer lige over med den. Den er så tom. Jo, tak. Se, så gør du sådan her bare. Ja, sådan. Må jeg se. Se, der kan I se en tand. Kan du se det? Kan du se det her? Det er en bandit. Lad mig bare se det. Se, den dør. Den er rigtig sjov. Ups. Hey. Der kommer der regn. Hey, kig. Nå, hvor er den sød. Se lige den her. Kig på hans øjne. Nå, den er gået i. Nej. Jeg ved det, hvor er det hen. Jeg ved det, det er den. Er Ja, det? det er hen. Må jeg se. Nej, man kan ikke se Ja, det. men kig. Men det kan Det er jeg. nogle kaniner. Jeg skal lige vise jer deres far. Det der er i deres far. Og den er deres far. Nej, du bliver der. Okay, tak for videoen. Nej. Jeg var Sergio Superkanal. Vi ses. Jeg tror ikke, det går i stedet Superkanal. Og nu skal en lille, hvad hedder det nu? Se, så siger jeg en kanin hej til jer. Hej. Ja, Færdig.